Jeg hedder Alex, og jeg er softwareingeniør ved Innovatec. Jeg har været her i 6 år, og jeg laver primært PC. PC går ud på at styre maskinen på et lidt højere niveau, så det er noget med at dirigere stakke, eller i vores tilfælde stakke, nogle gange snavset vasketøj, rundt i systemet, og så snakke med kundens IT for at få integreret vores system med, sådan som kunden opererer det på. Alex, har du dit drømmejob? Det vil jeg mene. Jeg får en masse goder, jeg får en masse rejser. Jeg synes, det er super spændende at komme ud i verden og se. Det er jo selvfølgelig indersiden af vaskerier, og man må tage det sure med det søde, men jeg synes, det er enormt spændende at arbejde her. Jeg synes, det er enormt spændende at komme ud og se så mange andre lande. Jeg har jo taget et lederkursus igennem Innovatec i løbet af de seneste 3 år. Og det bliver jeg færdig med i januar. Og nu er jeg i gang med at overtage en lille smule, sådan, vi kalder det platform-ejer, på vores SoilSide-side på PC-delen. Det er jo super meget personlig udvikling, og jeg skal jo også løfte blikket nu, og ligesom rette det ud mod, hvad er strategien, og hvad er produktet? Hvordan udvikler vi det her produkt, som er vores SoilSide-sortering?